synes bare, at spilleglæden var der. Alle folk, de var, så du og drikke øl. Thank you very much, everybody. He's really friendly. Altså, jeg synes, jeg har spillet en god kamp. Det er længe siden. Hisselal, han var god i dag, sagde han. Hvad formår han at gøre godt? Han formår at brænde 300% chance. Så det er jo standard. Jamen, jeg synes også, det er godt fint. Altså, som du siger, jeg brænder meget, men det er nok godt at score 3 mere. Stort tillykke til Igor Morasovic! Gatsby! Træneren, jeg synes det er ret lidt... Ja, det gør det godt. Det er ved at være nogle måneder siden, jeg har haft skudt mål. Det kunne man også godt se i lørdags. Which one of the T-Falls players do you fear the most? None of them. I just wanna fuck bad bitches. Snakke, snakke. Oh! Maybe Jeff. Oh! Yes, sir! Forholdsvis lang pause og kun lige trænet i torsdag, men det er dejligt. Gode gutter at spille sammen med. Anders Vestergaard, det er det nu. Firat Akkar! Til at spille. Go Thomas! Go Thomas! Er vi der? Ja! Er vi der? Ja! 1, 2, 3! Gigolo! Gigolo! Joe! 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 Bomelo! Bomelo! Bom! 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 Hvem var dit og hvad dit er? Det er jo, en lykkelig slutning på en lang tragedie, må man jo sige, så... Hvor tørs I vil? Ej! Hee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 e
Stort tillykke til Mathias M. Mattensdag. Stort tillykke til Simon! Yeah! 84 er meget glad for at have. Andreas Lodahl, stort tillykke. Yeah! Hey! Oj, det går ned lort. Spil nu, spil nu lort. Vi kæmper for hinanden i dag. Det er så fucking sindssygt. Fucking sindssygt! Så længe var det nymor! Hvad helder! Jamen, der er træning i morgen, så vi tager en stille og rolig tur hjem. Der er salat ude i bussen. For os som klub er det ikke kun førsteholdets oprykning. Det er hele sin afdeling. Så har vi jo superangriber, der stepper op. Kasper Nørgaard. Jeg ved ikke, han hopper over bolden der og ligger afleveringer. Altså, Pianu, starter i en. Det første og det mest grundlæggende er egentlig, at jeg skal være bindeled sådan op til fra trænerne op til bestyrelsen. Saxe. Jamen det var vores gejst. Vi har vundet alle kampen. Vi er ubesejret jo. Jamen det vil jeg selvfølgelig give AP ret i. Saxe. Nej. Ja! Jeg synes, det er fortjent, at vi vinder 6-1 i den her kamp. Ja, men jeg er simpelthen så pavestolt, og der var lige ved at være tår i øjnene, da vi fik pokalen. Ja! Ja da! Jamen, et håb på at komme lidt i gang med fodbolden igen.
Jamen det er nu, hvor jeg ikke selv har mulighed for at spille sammen med gutterne i år, så tænker jeg, at jeg gerne vil være del af fællesskabet. Jamen måske et frisk pust. Måske et frystet posen lidt. Prøv at se på, hvordan vi kan spille måske lidt smule anderledes. Altså, Daniel Sørensen, cigar, han kommer med. Jamen jeg håber, at jeg kan bidrage med nogle mål, og ikke så hårdt arbejde med det. Vi skal snakke med elefanten i lokalet. Spiller du i herinde fremad? I hvert fald det næste halvår? Ja, det gør jeg. Det gør jeg, men der er stadig god kontakt med Skive. Tillykke med sejren, Sias, og dejligt, du bliver. I hvert fald en halv sæson. Ja, tak. Nå, siger, det lyder næsten helt arabisk. Det er lidt arabisk, synes jeg, men jeg har aldrig hørt om holdet før. Jamen, jeg følte, jeg var ved at dø i de første 5 minutter, jeg kom ud, så det var fantastisk. All I do is win, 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 no matter what. Got money on my mind, I can never get enough. Ej, det er fedt, de spiller godt. De har været fandme god fight, den. Det er så fedt hold at spille på. Hold kæft, der er god stemning. Altså, jeg synes, det er... Men det er alle holdene. Det er bare fedt at være den her pisse fede klub, mand. Jamen, altså, jeg synes jo... generelt, at der er tryk på. Der er noget at lave. Men det er jo sådan en kamp, der er fed at spille. Det er dejligt. Og du brager et rimelig flot langskudsmål ind til os lige igennem hele den der seance. Jamen altså, jeg tager bare et træk, og så sparker jeg mig mod lange hjørne, jeg gjorde før. Så. Kun godt. Altså, jeg har spillet med en del gutter op i Ringkøbing, som selv har været både her i og omkring Herning. Men så lige vinderen til lort, og så banker han ind, så... Men dig, der har sidst på den? Det er mig, der har sidst på den, ja. Det må selvfølgelig så have gjort. Ja, det var sgu lækkert. Hvad siger du, Nyborg? Har du sparket den her? Nej, jeg tror måske godt, at skarpen den kunne have været bedre. Vi snakker bare meget mere i anden halvleg og kæmper bare endnu mere for hinanden. Jeg tror, det hjørnespark, vi får, der tror jeg lige, at den stiger mig lidt på næsen, kan jeg mærke. Og så... Jeg er ikke meget til at komme ind i dag, altså... Jeg vil tage med på sidste mandag, og det skal aldrig nogensinde ske igen. God til sådan at fordele arbejdet ud og løbe for hinanden. Jeg synes egentlig, jeg gør det fint og får også lavet en base. Får lov til at spille angriber i dag, og det er dejligt. Ja, for det første var de kunne hjælpe mig afsted. Jeg tror, de blev ret til sidst. Og så får vi den godt rundt. Simon Grøn på C2, mine damer og herrer. En stor tillykke til Thomas Blaffer-minister Lotte Arbejds. Stor tillykke, Ismail. Stor tillykke til Tag Twang. Og vi skal være villige til at løbe de ekstra kilometer for hinanden. Vi har et hængeparti her i klubben, og det var årets redning. Oh, it's okay. It's a good level. With good players. Der er Karen Wolf honningkagerne i tasken, og de larmer ikke. Og god gammel fight. To lige gode hold, så det var verdensklasse. Klønne sejr. Tak for det. Det ene point er super vigtigt, men det er fandme også træls, når det er værd at gøre mod naboen. Det er fandme træls. Jeg synes, jeg gør det fint. Jeg er lidt træt til sidst. Muchos gracias por la tiempo. Bien! Muy bien, entendí! Ja, men hvordan ser du kjempen i dag? Ja, men jeg kan være svær kamp, men Gibro. Gibro? Gibro. K. Oi! Var det
se 4-2 vinde den der kamp, som var pænt vigtig. Altså, det var dejligt. Det var dejligt. Det er nye underbukser! Det er en dummer længere, men det giver 3 point alligevel, og det er sgu meget rart alligevel. Men ikke det, vi lærer til målmestræning. Det tror jeg. Det betyder, jeg skal lade den gå. Skal du lade den gå til sidst, der er, men han står gerne med bolden? Jeg er så uenig. Jeg kan ikke... Jeg tror faktisk, hvis jeg prøver at lade den gå, så rammer den mig alligevel, så ja. Halleluja! Alt i alt så spiller vi egentlig hele kampen meget bedre end dem. Og hvem til slut, hvem skal ikke sparke det næste straffespark, og hvem skal sparke det næste straffespark? Ja, det er jo også uheldigt, at jeg ikke er på banen der. Selvfølgelig sparker jeg næste gang. Det bliver fantastisk. Vi glæder os i hvert fald til at følge. Det gør vi. Ja. Glæder liv. I lige måde. Tak fordi du gad at være med. Selv tak. Det var sidste afsnit, så er der ikke så meget andet at sige. Glæder liv til alle jer derude. Fyr den af, ikke også? Pas på jer selv, husk at brille og nytte os. Ja, gør det. Fortsæt for noget. Hej.